Hejsa, og velkommen til den her bindevideo. Jeg skal binde den her lille baitfish, som er lidt af en kutling imitation. Den er lavet meget diskret, men det som jeg synes der er spændende ved den er, at jeg er jo vild med UV, og vil gerne vise, hvad den her kan. Jeg slukker lige min baggrundsbelysning, så vi kan se. Her har vi uden UV-lys. Og så lige snart vi sætter UV-lys til. Og det her får jeg simpelthen frem ved at mixe min egen dubbing. Så når man bare ser den almindeligt, jamen så ligner det en almindelig brun dubbing. Lille smule pink hakke. Men lige så snart jeg sætter lyset på, så får jeg simpelthen en helt anden flue. Men lad os gå i gang med at binde, og så ser I, hvordan den ser ud. Se med. Jeg har brugt at binde nogle nye fiskeimitationer. Jamen, lad os gå i gang med fluen. Vi starter med, som altid, Eric's Light Stinger. Størrelse 6 kører vi med denne gang. Så lad os starte med sådan en i stikken. Tråd. Jeg kører fluorescerende. Igen. UV. Som jeg altid synes er interessant. Så jeg kører med en UV fluorescerende tråd den her gang. Det er ikke nødvendigt. Man kan sagtens binde med en sort eller hvid. Det er ikke super vigtigt med tråden, men jeg kører det på. Som hale har jeg igen Grizzly Marabou. Den her den er ikke så stor, så jeg finder to mindre fjer i posen. Bare sådan to små fine. Lægger jeg lige op bagpå her. Lige tre løse tørn. Sikre mig, at halen er, som jeg godt kunne tænke mig den. For at runde den ned, hvad jeg gerne vil have den. Klipper vi lige de overskydende fjerstammer af her. Jeg vil gerne have lidt belastning på, så en lille smule non-let wire. Jeg kan godt lide at belaste mine fluer. I det, de kyster, jeg fisker på, jamen, det er jo ikke fordi, at de behøver at gå super dybt, men jeg har ikke noget imod, at de lige får en lille smule belastning, så de lige kan komme ned. Jeg synes, der er rimelig dybde på de kyster, jeg tit bruger. Så jeg smider altid lige en lille smule på. Sådan. Det var halen og belastningen. Så smider jeg lige lidt crystal flash. Det er ikke mig, der skal på. Det kan skade mere, end det gavner. Men nogle gange kan jeg godt lide, at der bare lige er to bitte små stråler i hver sin side af fluen. Så jeg lægger lige to bitte små i den ene side. Det er sådan der. Og lægger vi lige to i den anden side også. Og så bliver det med at drille det her. Vi fanger den lige igen. Sådan.
den der over på den anden side, så der lige kommer to små stråler i min tid også. Uff! Så kom der to stråler flas. Jamen, så er jeg færdig med halen. Det jeg skal have på nu, det er lige en grizzly hanehakkel. Der skal lige en lille smule kropshakkel på. Så den binder jeg lige så fint ind. Sådan der. Jamen, så skal vi have noget på kroppen. Og der bruger jeg igen SLF Spiky Dubbing som krop. Og der er ikke noget UV i. Det jeg så gør, det er, at jeg tager noget fluorescerende rød sældubing, som jeg bruger til min vaskebjørn. Så jeg tager simpelthen min spiky dubbing. Tager sådan en fornuftig klump ud af hosen. Og så tager jeg en lille smule af den røde sældubing. Og det jeg simpelthen gør, det er, at jeg simpelthen mixer det. Bare ved at lægge det oven på hinanden, og sådan trække det til og fra hinanden her. Gem oven på hinanden, træk fra, læg oven på hinanden, træk fra, indtil man har en god mix. Og når man har det, jamen, så lægger man simpelthen sin... binder man sin dubbing på, som med alt andet dubbing. Vi får stille og roligt lagt lidt på henad her. Der skal hverken for meget eller for lidt, men bare se om vi kan lave sådan en fin tapering. Lidt mere dubbing på her. Så kan jeg godt lige med velcroen lige at tage en lille smule ud. Det skal ikke være det hele, der skal ud nu. Det meste skal ud, når vi lige er færdige med den. Men inden jeg lige vikler kropshakle på, så vil jeg gerne lige have den til at stridte lidt. Jeg tager mit kropshakle her. Og jeg gør som med de andre fluer, jeg har vist. Jeg kører samme vej, som jeg har lagt tråden på. Så synes jeg ikke, jeg behøver en rib. Der er selvfølgelig mange, der gerne vil have en rib på, fordi den skal kunne holde til rigtig mange fluer og fisk. Og det er også rigtigt, at jo mere man kommer rib på og gør andre ting, jamen, så vil den jo kunne holde til mere. Men jeg fanger nu ikke flere fisk, end jeg også synes, det er sjovere at binde fluer, så jeg har det egentlig fint med at skal finde nogle nye fluer en gang imellem. Mine fluebokse, de er alligevel ved at være overfyldte, så jeg mangler ikke fluer, så for min skyld gør det ikke noget, at en flue holder til 3-4 fisk, og så er det tid til at binde nogle nye, så der er alligevel kommet nogle nye fluemønster op i hovedet på en, der kunne være spændende. Se, så er det lige overskud af her. Sådan. Og holder den lige tilbage. Jeg strammer ordentligt lidt. Sådan der. Og så giver jeg med velcroen, inden jeg laver den helt færdig. Skulle jeg nu risikere at ødelægge min fjer, jamen så har jeg da mulighed for det. Og vi kan jo lige tjekke, om
Der er noget UV, der virker. Det ser jo rigtig fint ud. Det næste skal jeg på, jamen det er haglet og behovedet. Jeg kommer i pink på. Så tager vi lige det fluffy af, så vi har sådan en fjer tilbage. Så. Vi prøver lige en gang til. Prøv lidt bedre. Jeg kunne ikke lige ved hænge på første gang, men sådan er det nu en gang. Og igen, jeg kan godt lide, der er lidt fluorescerende pink, som der er på alle mine andre fluer. Så jeg kan godt lide, der lige er en ekstra omgang heroppe i hovedet end en for lidt. Så er det vist ved at være. Sørger vi lige for, at vi lige får låst den der. Og får klippet det overskydende af. Holder vi lige tilbage her. Sådan der. Så vi laver pænt lille fluorescerende rødt hoved. Bum. Laver vi lige en whip finish. Inden vi skal have lavet hovedet færdigt. Men vi låser lige af her. Vi laver lige to. Og så. Vi sikrer bare, at vi ikke fanger nogle af fjerne fra haglet. Sådan der. Så bliver fluen mere eller mindre færdig. Giver en tur med børsten her. Så bliver den bare rigtig fin. Det virker UV. Bingo. Det gør den. Jamen som hoved. Fishmask. Som tidligere. Jeg har et sekundlim her. Som sagt, jeg kan jo godt lide at bruge den, der er lidt gelé-agtig. Så kan man faktisk lave sådan en god pæn klat. Så kan vi lige dreje rundt her. Så laver vi lige så fin en her nede på undersiden. Sådan. Så har vi sekundlimen sættende. Uden den løber nogle steder. Og så tager jeg min fishmask. Så jeg kan fange så meget sekundlimen som muligt. Sådan der. Den her over. Så skal vi lige se, om den sætter lige. Det gør den der. Og har vi alle fjerne sættene, som vi gerne vil. Det har vi. Det jeg gerne vil have på, det er pink øjne. Så jeg har et par øjne her. Så skal vi have mit kubbelåg til at fange dem med. Har vi her. Så jeg lægger fluen ham på siden. Lægger en lille dråbe lige.
Det skal ikke være mere, man bare lige kan se, at der lige er en dråbe på, fordi lige snart vi sætter røg på, fanger jeg hjemme med dubbingnål. Jeg ligger det forsigtigt ned her, for jeg har limen. Bruger dubbingnålen til lige at få det på plads. Lige holder det ned. Sådan, så kommer røg på den ene side. Vi har gjort det samme over den anden side. Så igen. En lille bitte dråbe lim. Ikke mere end vi lige kan se det. Så det samme igen. Finder vi lige et øje med dubbingnålen. Sådan. Prøv lige at føre det over på. Bruger nålen til lige at få det på plads. Presser det ned i sekundlimen. Sådan. Så sidder det fast. Og lad os se herligheden her. Vi prøver at slukke lyset. Så kan vi bedre se, hvad der sker. Der sker der i hvert fald noget. Det vil jeg sønde at sige andet. Helt neutral. Og så med lys på. Det er sådan, jeg godt kan lide at lave min baitfish. Hvis jeg skal lave finishet helt perfekt, jamen så tager jeg lige en almindelig knarlejlak. Og når man har sat sin øjne på med sekundlim, så kan det godt finde på lige at lave en grim hinde rundt om, fordi når sekundlim tørrer, så mange gange så bliver det sådan en grim hvid kant. Så derfor kan jeg godt lige at tage sådan en helt almindelig klar neglelak. Det kunne lige så godt være almindelig udbindingslak. Jeg har nu altid bare gået ud og købt noget klar neglelak ude i normal. Den koster en 10'er. Jamen, så er du kørende. Sådan. Så fik den super blanke øjne. Så lille baitfish, som skal prøves i weekenden. UV'en er det sjovest. Det kan jeg godt lide at lege med. Men tak fordi I så med. Håber I synes det er sjovt det her. Jeg skal nok love at binde noget næste gang en fiskeimitation. Så bliver det en rejeimitation. Jeg har nogle gode i boksen, som jeg har haft godt held med. Så den viser jeg næste gang. Kan I hygge jer derude? Knæk og bræk.